Står de hernede? Man kan da få slukket i klippen. Den står på 400 eller 200. Hvad er det for en film? Er der bare så, hvad holder du på? Ja, det er der ikke. Der er kun 100-400. Så sætter den på 40. Det er da godt, at han ikke er over 20 gange. Ja, tænk. Altså, jeg begynder sådan at tænke lidt Baywatch. Der var den der røde. Yes, yes. Kan jeg godt? Så får du hende også på. Det var ikke lige videre. Ja. Det var kæft, det så sjovt ud. Technique. I'll have to go like 2 times. Okay. You're gonna hold on here. Svenska eller engelska? Engelska. Just hold on here, okay? Then you walk with the broom over there to the corner, okay? When I'm sitting in the boat. Okay. And then you just slide into the water. You see them fall, okay? And once you're in the water, when people fall on this broom, they always fall like this, with their skis behind them and almost stuck. So if you just concentrate on keeping your skis in front of you, and the ski tips above the water, everything will be okay. And then if you feel comfortable on this broom, we'll try the rope. Yeah. I mean, it's more fun, but it's good to start on the move to get the feeling. Okay? Alright, let's do it. Så jeg skal ligesom læne mig tilbage. Du ska ligga med raka, straight arms, okay? Your knees bent, and just your skis in front of you like this. They just stay there, okay? And when the boat goes, don't let the skis fall behind you like this. Okay. Like always keep them in front of you. There's gonna be a little pressure there, you know, so you need to keep them in front of you. God kræfter i benene. Ja. Bare stå sådan imod dig. Ja. Ja. Skal jeg holde fast fra nu af? Ja, håll fast den. Ja. Och sen går du med den. Sen går, vad heter det? Tallinn. You can just try to push the boom over there to the corner. Skal du selv skubbe den i gang, hva'? Nej, det kan jeg ikke. Hvor skal det? Det är så, in där. Nej, vent lidt. Skal jeg længere på? Ja, ut till att you're gonna go in the water. Skal jeg bare hoppe i vand? Yeah, try to just slide in the water or something and jump in the water. Husk at lægge dig tilbage. Okay, just follow the boom now. Don't hold it. Åh nej. Ja, Hey! straight arms. Ja. Skis in front of you. Ja. There you go. Okay, sträck armarna. Hey! Bra! Perfekt. Åh, det er rigtig godt!
Er det sjovt? Ja, for fanden. Stræk armene! Ja! Åh! Perfekt, Daniel! Ja, jag såg det. Det är svårt när vågorna kommer alltså. Det er rigtig godt, Daniel. Vill du pröva repet istället? Skal jeg bare have de her, eller? Just grab the skider and try to get it on. Det er fandme hårdt. Ja, du kan bare forestille mig på benene. Du så sådan lidt. Det er med mig hårdt. Det var ellers godt reddet. Det er skide sejt. Okay. Ja. Har du den på? Jeg tror, den anden kommer her. Det så skide godt ud. Er det rigtigt? Kan jeg ikke lige komme ind og få en pause? Jag tänkte att vi kan pröva repet först. Ja. What do you mean? Jeg tror, jeg har krampe i armen. Nej då. Au! Vill du komma in i båten? Nej. Jeg skal bare lige stå lidt. Kan du stå på bunden? Ja. Ja. Der er ikke så dybt. Det er fandme. Det är bara en meter, 1,5 kanske. Hvad? It's just this deep, right? Ja. Yeah. Jeg fatter ikke en skide svært. Hånden, når du taler engelsk. Så Yeah. er det typisk. Okay. Okay. Ja. Det var skide godt, det der, Daniel. That's really good. Jeg har krampe i armen. Try to get this one on as well. Ja. Det er også det sidste, der lige tog med, ikke? Jo, men jeg kunne ikke holde fast mere, da han drejede. Okay. Jeg føler, den ene er lidt for lille. I feel like one of them is a bit too small. The reason I fell was because it was coming off. No, it wasn't really. Because it's when the skis comes behind you like that. Okay, then you It's good that they come up because way up to your chest, like this, okay? Just take it easy. Laver du sådan? Just like this to your chest, okay? Yeah. Your arms straight around your knees like this. Not like this, but around them, okay? And don't pull in your arms like this, but keep them really straight. Really straight, okay? And this rope goes between your skis, like this. Of course, not on the side, but in between, okay? And then you just stay here and let the boat pull you up. Don't try to raise too early, don't pull in your arms. Just stay here and let the boat pull you up, okay? You still have to be concentrated though to keep your balance like this, you know, but don't try to, it's not hard to get up, it's easy. So just, you know, stay like this and let the boat pull you up, okay? You'll be fine. Må vi være hernede bag i, eller skal vi være stadigvæk sådan? No, you see, because the rope would be going Okay. back and forth. Det er fint. Jeg går op og sidder. Okay. Yeah. Yeah. Yeah, that looks good. Okay? You just stay there now.
Straight. Straighten your arms. Stræk armene. Hey! Woohoo! Hey, særligt. Nope. Bra! Perfekt första försöket. Det er rigtig flot. Det kunne altså se rigtig godt ud på billederne. Ja, det tror jeg gerne. Det er skide flot kommet op i første forsøg. Så det godt ud, det styrt også. Det fik du også, når du videofilmer bare hele tiden, ikke? Yes, det kan jeg bare hele tiden. Ja. All right. Okay, this time you pulled in your arms. When the wake came, you did this. Could you feel that? You got pulled back and then pulled to the front. Just always keep them straight. Ja, ta det lugnt bara. Nej, jeg vil gerne. Står hun på bund? Ja, det tror jeg. Ja, så den igen. Ja. Tina. Det er heller ikke helt nemt at styre, tror jeg. Ja, det tror jeg selv, ikke?
Yeah, we have to cross the wakes. Yeah, and then it's important that you're soft in your knees, you know, so you can work your knees like this, up and down, and that your arms are always straight, okay? Kan hun ikke komme ud og prøve den der båd der? Yeah. Let's go to the dock and get the yellow one, okay? Badringen. Ej, det skal jeg helt sikkert også prøve. Ja. Det ser nemt ud, Tallinn. Ja, det ser ret nemt ud. Det er bare lige med at strække armene, så er du på. Læser den ikke ud derfra? Læser den ikke ud? Ser det ikke ud? Hvad så? No, aren't they blowing away? Flying away? Well, I hope not. No. I kept it in my pocket, but then I had to jump in because the rope got underneath the boat. Oh. Ah, So I just put everything out. Yeah, the phone is very important. Yeah. All right. Du reste lite för tidigt. Okej? Du reser dig för tidigt. Now there you go. Du var helt vildt sej til det her. Ja, det är skitbra alltså. Some people they don't even make it on the boom. Oh, what? Ja, du är jättebra. det kan være, du skal lave det hver weekend så. Og blive dit Kom professionel. hjem til Oliver. Jeg er blevet vildt hej til vandski. Det der skal vi bare ud og gøre hver weekend. Skal Oliver ud og tjene penge, så hun kan købe en båd, så hun sejler rundt. Ja. Nej, han skal sejle en båd. Det må være lige noget. Er drengen Nå, ikke ja. så hurtige maskiner? Lidt desværre. Lidt. Det er for dyrt. Jeg ved ikke, hvordan Oliver egentlig er med hurtige biler. Jo, det kan han godt lide. Det kan han bestemt. Okay. Så må det da være med en speedbåd. Arms around your knees. Armene rundt om benene. Yes. Stræk armene. Hey. Woohoo. Ja, benene står også her. Gotta make it. Woo. Great now. Det är bra. Jag kommer in till bron här så tar vi den gula där. Nej, Nej då. det er Det var jag. Här eller? Nej. Nej. Väl. Perfekt. Er der ikke en, der har en klemme? Sally vil gerne have en klemme med det. It looks good like that. And then you just, if you want to go faster, you do this. If you want to go slower, you do this, okay? Det er ret nemt, ikke? Med en. You just have to get it out in the water. Vi er bare her på broen, ikke? Det ser bra ut där. The same audience. You're sitting still? Ja, selvfølgelig. Kan du trycka ut båten lite grann så?
Huh? Can you push the boat out? Yeah. Hun vil gerne med. Hvor er det fedt, mand. Ikke mere. Hun var på hovedet. Ja. Er du træt i armene? Ja. Skal jeg gøre det, eller? Nej. Ah, okay. Så, hiver I der i land. Tjena, så. Det tænkte jeg også. Jeg har godt prøvet med sådan en i bunden, men der fik man placeret numsen. What? Ja, det var sjovt. Jeg vil jo gøre noget. Ja, jeg kan Trin ned der. Så hopper du bare lige i vandet og tager den deroppe. ja. Du kan godt bruge en lille lur. Ej, det var fandme sjovt. Var det sjovt? Ja, Sjovere end det der end den. på en helt anden måde, ikke? Ja. Og vandski var der også noget sjovt. Ja. Nå, var det der godt det samme i? Ja. Ja, det er mig, der griner. Sådan da. Hvad? Det var det. Hvad så? Så er du klar til resten. Ja, det var bra. Ja. Det var godt. Det var godt. Ja, det var sjovt. Jeg vil jo gøre noget. Ja, jeg kan godt. Trin ned der. Så hopper du bare lige i vandet og tager den deroppe. ja. Du kan godt bruge en lille lur. Ej, det var fandme sjovt. Var det sjovt? Ja, Sjovere end det der end den. på en helt anden måde, ikke? Ja. Og vandski var der også noget sjovt. Ja. Nå, var det der godt det samme i? Ja. Ja, det er mig, der griner. Sådan da. Hvad? Det var det. Hvad så? Så er du klar til resten. Ja, det var bra. Ja, Det var godt. det var godt. Sjovt. Tak, det var godt. Så. Hvad så det der? Okay. Jeg er lige ud af. Tak skal du have.
Ja, tak. Meget mere fart på en på vandskibet. Lad det sidde lidt ned. Er der brandmand? Det er bare min værste frygt. Har du det godt igen? Simpelthen, ja. Nu har jeg fået et dejligt koldt bad. Og så... Et dejligt koldt? Så er du rigtig frisk? Ja, det er jeg faktisk. Så Og hvad med dine arme? mine arme føltes rimelig møre. Rimelig møre. Rimelig møre, ja. Jeg havde næsten ikke kræfter til at tørre mig med håndklædet. Det var bare, at jeg skulle løfte armene. Så ja, det var godt. Ja, du er velkommen til at komme tilbage. Det ville Kim ud have rigtig godt af, og også på boderne, hvis man kunne se på det. Det var rigtig godt. Det sagde jeg. Men jeg synes, at jeg kunne se det med det samme. Ja, men ikke engang står der ikke. Nej, ja. Ikke noget? Ja, eller okay. Et barn er der. Hvad er det nu, vi har barn med i? Haha. En andel eller en ejer? Nej. Ikke lige lade mig spise det her. Nej, men du får mig alle sammen med. Overhovedet ikke holde den stille. Må du altså også være sulten efter det der, du har lavet? Ja, meget. Kan du mærke din arm? Ja, meget. Er det her i underarmen, eller? Det føles bare tunge. Du overvejede da ikke på noget, du kom til lidt nede, vel? Nej. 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 Prøver det lige. De dumme piger, de har hørt Du så ikke så glad ud, da du skulle ud i vandet, da du stod op på den der. Det var også, sagde han, jeg fik jo 2 sekunders forklaring. Ja, så gør du bare lige sådan op på halv svensk, halv engelsk. Så ikke så gå, hvad han sagde. Ja, så gør du bare sådan et knæ op, og bare gør mig foran. Så skal nok klare det. Okay. Så det var bedre, end hvis det var fundet. Det var meget tilfældigt, at der lige var her. Det var afledt. Ja. Bare hvad der skulle ske. Også fordi at ja, har jo prøvet at ride på Christinas hest, det var ikke just nu. Har du hest? Nej, hest. Ja. Hvad er det? Ved du så stadigvæk nu? Hun er i Jylland lige nu og bliver bedækket. Okay. Så er hun også syg med dårlig ben, så hun fik ikke ride mere. Du skulle lige være gået ud væk. Ja, men så lige når jeg kunne gå hjem, så havde jeg mere tid til at følge. Du er uddannet sygeplejerske. Ja, det var det sidste år. Så skal det ikke hænge. Hvad med noget? Ja, helt andet. Ja, det er lige, du overdriver her. Det er dårligt sted. Hvornår var det så? Det er kedeligt at se på, hvad det er. Vi sejler så pænt. Det ligger Stine på nu.
Så. Ej, det gør vi også. Ej, hvor er du yndig. Jeg føler, at nå, kom her. Jeg kan også lige filme Anne i sit yndige tøj. Du ser rigtig ud som en gymnast, Anne. Er du klar, Tallen? Har du varmet op? Ja. Men jeg var så grine. Jeg kan slet ikke holde det stille. Jeg kan ikke med min fod. Jeg kan danse lidt. Det var helt stille. Hvor skal jeg stå, så I bedst skal se, hvad I skal lave først? Jeg ved det ikke. Ja, jo. Du starter med at stå ind mod barnet, ikke? I første stå. Og så træk højre ben ud. Og så læner jeg over mod venstre ben. Og retter op igen og strækker foden. Og lukker ind. Trækker højre ben ud igen. Går ind over venstre ben. Lukker ned. Kan det gå? Okay, så jeg bare kan igen. Og så bukker jeg ind over. Luk ind. Og så skynder du tilbage, og så rører vi og starter skridt. Og retter op igen. Og lukker ind. Trækker højre ben ud igen. Går ind over venstre ben. Lukker ned. Kan det gå? Okay, så jeg bare kan igen. Og så bukker jeg ind over. Luk ind. Og så skynder du tilbage, og så rører vi og starter skridt. Og retter op igen og strækker foden. Og lukker ind. Trækker højre ben ud igen. Går ind over venstre ben. Bukker ned. Kan det gå? Okay, så jeg bare kan igen.